gider du så ikke lige at køre ned i lufthavnen og smide på et fly til Bangkok? Jeg har et billetmærke her. Kode er Bulgarien. Det er jeg altså ikke så glad for, Frank. Jakob, det er en SOS. Ja. Jeg bliver helt svedig i hænderne nu. Super. Jamen, men hvad med, kommer du med nogle kufferter og noget til... Var det Øje, hun hed? Ja, det er Øje. Ja. Ligesom i Øje, flot bil. Men har hun ikke noget skiftetøj, når hun skal da have et eller andet til flyet? Og... Jamen, skal I også klare alting selv? Det er både spændende og lidt uhyggeligt, synes jeg. Det er mere bare træls.